Jeg vil gerne fortælle lidt om noget, jeg har valgt at kalde for meditation og tankens kraft, var min titel oprindeligt. Det handler om et værktøj, jeg bruger i mit liv, og det handler om, hvordan du selv kan skabe det gode liv ved tankens kraft. For lidt over et års tid siden, der endte jeg i en livsmæssig blindgyde, og jeg fik en depression, og jeg lå bare på sofaen og stirrede op i loftet og kunne ingenting. Jeg havde ingen håb for fremtiden. Men på vejen ud af depressionen, der konstaterede jeg, at du kan vælge at anskue livet på to måder. Jeg kan ikke fordi, eller jeg kan godt på trods af. Og jeg besluttede mig for, at min psykiske sårbarhed ikke skulle være en forhindring for mig, men jeg ville betragte det som en slags taske, jeg har med mig, og at det handler om at finde de rigtige redskaber til at takle de ting, jeg møder i mit liv. Og jeg ser det ligesom på billedet her. Jeg kan se målet eller drømmen ude i det fjerne, og alt det andet er bare forstyrrelser, som jeg skal lære at takle med de rigtige redskaber. Og det, der gjorde, at jeg kom ud af depressionen, det var en kombination af en dygtig psykolog, en dygtig fysioterapeut, daglig motion, og så den her meditationsteknik, som jeg gerne vil fortælle jer om. Alle fire dele var lige vigtige i min healingsproces, men jeg synes, den her teknik den var særlig stærk. Den består af to ting. Det, der populært kaldes for mindfulness, som handler om at få sindet i ro. Og så det, jeg har valgt at kalde for visualisering, som handler om at forestille sig det liv, som man ønsker sig. Og i den første del, mindfulness-delen, der træder man ligesom et skridt tilbage og betragter sine tanker og følelser og kropsmæssige sansninger som skyer på en himmel. Du er den blå himmel, og det er bare skyer, der driver forbi. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er bare en sky. Jeg duer ikke til noget. Det er bare en sky. Og efterhånden så vil der ske det, at der bliver længere og længere mellem skyerne. Og du bliver efterhånden nået ind til en helt fantastisk ro og føle en helt fantastisk glæde ved bare at være. Og den her ro, den er helt velsignet og fantastisk. Du ser alting klart. Og du føler en fantastisk frihed. Og når du har nået ind til den her ro, så er det, du kan gå videre til den her del, der hedder, jeg kalder for visualisering. Hvad er det, jeg gerne vil have mere af i mit liv? Hvad vil jeg gerne tiltrække i mit liv? Hvad er det gode liv for mig? Hvad har jeg af mål og drømme og håb? Er der en bog, jeg gerne vil skrive, for eksempel? Og metoden, den hedder kort og godt I Am. Manden bag hedder Wayne Dyer. Og det handler om at manifestere sin håb og drømme ved at gentage det som en slags konstatering. I am happy, eller jeg er glad. Jeg er stærk, osv. Og jeg har brugt selv samme metode til i forbindelse med, at jeg skulle holde det her oplæg. Jeg er Ignite foredragsholder. Eller jeg er det. Og så simpelthen forestillede mig, at jeg stod her og talte foran jer. Tænk, at det blev til virkelighed. Det er fantastisk. Og min yndlings, det er, at jeg er mor. Når jeg laver den, så kan jeg simpelthen, jeg kan mærke, jeg kan dufte mit kommende barn, og jeg bliver så lykkelig helt ind i sjælen. Det er helt fantastisk. Det, der sker, det er jo, at vores tanker, det bliver til ord. Ord bliver til handlinger. Og til sidst, så bliver det vores skæbne. Og de overbevisninger, vi så får herinde og herinde, det bliver den skæbne, som vi selv har skabt. Og når man har en overbevisning helt ind i hjertet, så ved man også helt intuitivt, hvad man skal gøre, for at det går i opfyldelse, for at ens drøm bliver til virkelighed. Og hvis du for eksempel ved, at du er en dygtig foredragsholder, så bliver det også meget nemmere. Helt automatisk. Som sagt, for lidt over et års tid siden, der lå jeg på min sofa og kunne ingenting. Nu står jeg her og taler foran jer. I går der startede jeg på kandidatstudiet i lægemiddelvidenskab. Der kan ske rigtig meget på rigtig kort tid. Selvfølgelig er der også dårlige dage. Det er jo en del af livet. Det går op og ned. Men det er okay, fordi jeg ved, at alting sker af en årsag. Og jeg ved, at jeg er på rette vej. Og jeg ved, at alting er, som det skal være. Og så kan der selvfølgelig også opstå tvivl. Kan det nu passe? Kan det virkelig være rigtigt? Men det er også bare tanker. Tvivl er også bare tanker, som du kan vælge at lade glide forbi. Og ligegyldigt hvad? Hvad tror I så, der sker, når man helt ind i sit hjerte ved, at det, man drømmer allermest om, det kommer til at ske? Man kommer til at smile. Og hvad tror I, der sker, når man møder livet på den her måde? Altså, jeg kan godt sige, at der sker ting og sager. Det kan jeg godt garantere. Og til sidst, så vil jeg bare lige minde jer om, husk nu, vi er her for at lære at nyde livet. Husk at øve jer hver eneste dag. Husk, at vi skal have det sjovt. Og husk, at du er kærlighed.
Tak.